I ved at være klar til noget juletræstænding? I dag er det den første søndag i advent. Julekugler, brændte mandler. Glæder jeg til, at julemanden tænder juletræet? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bueno, ya vimos el sonido del árbol y me encontré con Fer y